Altså her i det næste oplæg, så vil jeg lige køre videre på mit første oplæg omkring opmærksomhed. Altså det, der egentlig er sket med mig i forbindelse med alt det her med, at jeg gerne vil have opmærksomhed, det er, at jeg har fundet de forkerte former for fyre, fordi jeg ligesom ikke har kunnet være alene. Altså jeg har hele tiden gerne vil have den her bekræftelse og opmærksomhed. Så jeg har sådan ikke kunnet være alene, så jeg har fundet mig nogle forkerte fyre. Altså efter at jeg var gået fra min mand, så lærte jeg min børns far at kende. Og vi havde det rigtig, rigtig godt i rigtig mange år. Men så følte jeg ligesom, at han sådan svigtede mig. Altså det har altid noget at gøre med svigt. Når jeg ligesom føler mig svigtet, så har jeg det med ligesom at gå ud og blive bekræftet og få opmærksomhed. Så jeg følte ligesom, at han sådan svigtede mig. Så jeg fandt så en anden, hvor det endte fuldstændig galt. Altså, ja, han blev erklæret asocial person. Jeg har lige hørt Michelles oplæg omkring romantisk validering. Jeg har selv mange problemer i forhold til romantisk validering. Jeg har det meget med, at jeg gerne vil bekræftes, og det har jeg haft i mange år. Jeg sidder og tænker meget over, hvor det egentlig kommer fra. Og jeg tror, det stammer fra den gang, hvor det var, at jeg blev gift. Jeg var Jehovas vidner, og så blev jeg gift med en mand, der var 10 år ældre end mig. Og han havde svært ved ligesom at vise følelser. Så jeg følte mig sådan lidt overset, kan man sige. Og han arbejdede meget, og var næsten aldrig hjemme. Og så drak han også samtidig. Så han havde meget svært ved sådan at give mig opmærksomhed, og jeg følte mig sådan overset. Lad os sige det på den måde. Så jeg gik ud og blev bekræftet af andre mænd på grund af det. Og det er selvfølgelig ikke nogen undskyldning, men det gjorde jeg altså. Jeg har haft brug for